man bare ville ønske, man lige havde tabt de sidste par kilo. Nu vil jeg vise jer, hvordan jeg selv gør, hvis jeg har en dag, der er sådan. Det første tip er at få et par jeans på med en ret høj talje, der kan holde ind på maven og sidedellerne. Så det der vil jeg sætte min lidt løse top ned i. På den måde der får jeg både længere ben, og jeg får skjult den lille mavedelle. Hvis du vil snyde dig til endnu mere figur på overkroppen, så brug altid en taljeret jakke. Husk, uanset hvordan du ser ud, så det smalleste sted på din krop, det er dit håndled. Det slanker super meget at vise det frem. Så snart jeg hopper i et par høje hæle, så føler jeg allerede med min holdning og min højde, at jeg har tabt et par kilo. Kjolen her er super fin til dig, der er lidt smal for oven og lidt bredere for neden. Du får vist dine slankeste steder heroppe ved den fine V-udskæring og med dine bare arme. Samtidig draperer den rigtig fint på din maveregion, hvor du er lidt større. Og hvis du ikke bryder dig om at vise knæ, så er den nye midi-længde super god til dig. Prøv at våge dig ud i en buksedragt, selvom du lige følte, du manglede at tabe et par kilo. Trækket med en dragt som den her er at snøre den ind. Du kan selv bestemme, hvor langt du vil have den op. Men det giver illusionen om en helt anden kropsfasong.